Jeg hedder Vita, og jeg kommer fra UNOR i Nordsjælland, Erhvervsskolen i Nordsjælland. Vi repræsenterer industrioperatøruddannelsen og procesoperatøruddannelsen her på messen. Og i det har jeg taget bolsjer med. Og bolsjet i sig selv er jo, man siger, det er dejligt, det smager godt, men det er processen, der er i. Det er for at vise, at som industrioperatør og procesoperatør, så har man en bred uddannelse. Man kan køre nogle manuelle processer, man kan køre nogle automatiserede processer på nogle maskiner, og man kvalitetssikrer, og man laver et ensartet produkt. Så hvis jeg spiser et bolsje, så ved jeg, at det smager af det samme hver gang. Eller hvis jeg, det her placebo-tabletter, laver en tablet, så ved jeg også, at jeg kan stå inden for, at der er det rigtige i, sådan at patienten eller kunden har en god oplevelse. Vi har popcornmaskinen med. Lennart han er nede fra EUC Lillebælt og står her sammen med mig som procesoperatør. Det er egentlig en maskine, som viser rigtig mange dele. Der er noget elektriske dele, der er nogle følere på. Der er en proces i at gøre det sikkerhedsmæssigt korrekt. Den får simpelthen lavet nogle popcorn, den suger det op i beholderen. Der sidder en føler, der ved, hvornår er der nok popcorn til, at jeg kan dosere ned i de her små krammerhus. Så sidder der en føler, når at krammerhuset er fyldt, så stopper den med at dosere mere. Og det er en sådan simpel proces i, hvordan man som procesoperatør følger det hele vejen, og kan gå ind og fejlfinde, hvis noget går i stykker, og kan gå ind og reparere noget, hvis det går i stykker.